Alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der spiller vi med Oscar. Hey. Ja, og vi spiller med Nikolaj. Og vi skal spille noget build battle, så ja. Skal vi begynde? Ja. Og du er party, så du... Ja, og det er inde på Hypixel. IP'en vil stå i beskrivelsen. Ja, vi tænker, vi starter en build battle serie, og det behøver ikke altid være med The Killer. Ja. Jeg er med i nogle af videoerne. Ja, jeg kommer sikkert også til at spille med Markus og Niel for en ny serie, der kommer snart. Ja, så venter vi lige. Ja. Tror jeg. Ellers så... nej, vent, jeg tror, jeg ved, hvad vi gør. Nå. Nå, okay, der er en, der har... Der er en, der... Ja, nu kommer det. Okay, et glas. Wow. Og er det build battle team, eller? Solo. Men jeg Treasure. tænker, vi tager et team bagefter. Ja. Treasure. Okay. Og det skal simpelthen være et skjult sted. Jeg har lidt en idé. Jeg ved ikke lige, hvor god den bliver. Jeg plejer ikke rigtig sådan at bygge så meget skjult. Håber det bliver fedt. Og hvad min bliver? Jeg tror, jeg har en god idé til det. Hvor mange FPS har jeg? Jeg kører kun 30 FPS lige nu. Jeg kører 60. Ja. Men jeg kan jo også se optagelsen på min anden skærm. Det er ikke så godt der. Ej, jeg tror, jeg bygger for stort. Dammit, fik lige en skarp besked. Nødt til at kigge. Nederen. Skal alle se en Skype? Nej, det kan de ikke. Jeg har sat den til, den kun optager Minecraft. Okay. Det tror jeg i hvert fald ikke, de kan. Altså, jeg kan se alt, hvad de kan se for... Det ser sådan, jeg har sat OBS op. Sådan der. Hvis der var World Edit, så ville jeg nok allerede have gjort meget. Ja, det ville have været fedt. Men det ville også være sådan et, så det er ikke så meget app build, så er det mere sådan Ja, world. så er det mere kommandoer. Sådan der. Så jeg lige sat mig væk forstyrres. Ja, grip, det har jeg ikke gjort. Men så er det godt, at jeg ikke sådan rigtig har noget lyd på. Ja. Altså, jeg kører musik i baggrunden, så det er ret vigtigt, at jeg har lyd på. Fordi jeg gider ikke til at redigere det indover. Det er lidt lige meget. Okay, jeg ved så ikke lige, hvor flot det her bliver. Jeg håber, det her bliver fedt. Ja. Jeg kan godt lide... Og så er det så meningen, at der skal være en hemmelig åbning herinde. Altså min første TF2-videos, og så bare video, der kan jeg godt lide, at der havde jeg sat min graphics alt for low i forhold til, hvor godt min computer faktisk kan køre det. Så man kunne sådan, det var svært at se noget. Så nu kører jeg højere graphics. Med OBS. Hvad fanden skal jeg gøre det her? Ups. Tænker jeg, Åh shit, kun 1 minut. Wow. Kun 1 minut.
Okay, så skal jeg lige have nogle guldblokke herinde. Jeg har ikke engang bygget kisten endnu. Wow. Oh, fuck. Sådan der er en masse kiste. Det bliver en underlig kiste, det skal. Nu ligner det bare sådan, at den er gået i stykker mega meget. Shit. Okay, jeg håber folk forstår, hvad jeg har lavet. Spam guld. Er du sindssyg? Jeg nåede ikke meget. Min er lort. Wow. Det var meningen, jeg ville have lavet sådan så det ligner, den er åben. Ja. Desværre, jeg giver den poop, fordi at det sådan, jeg synes ikke rigtigt, det var en chance. Ikke fordi, at det var sådan, det skulle være sådan, at vi votede sådan godt på hinanden. Nej, det skal det jo heller ikke. Spiller Ja, det skal jo være vores egen mening. Den er ikke helt færdig, men jeg forstår godt konceptet, så jeg vil gerne give den okay. Ja, Din treasure treasure jeg er... ind i vandet. Ja. Der er sådan noget, en masse guld. Jeg tror bare ikke, folk kan se det. Og det der, det er så wool, så den giver... Den er god. Selvom det godt kunne have været guld, så vil jeg gerne give den god. Ja, okay, det er super på. Jeg bliver nødt til kun at vote poop, fordi superpoop, det gør sådan, så man får mindre penge selv. Okay. Jeg har votet legendary. Seriøst? Ja, det bliver jeg nødt til. Ej, det tror jeg ikke, du har. Jo, det har jeg. Du kan kigge min video, det er fint nok. Ja, okay. Den kan jeg meget godt lide. Den vil jeg gerne give Epic. Den giver jeg okay. Jeg kan meget godt lide den. Legendary! Det betyder, at der er 3, der votede legendary. 5. plads. Hvad fik du? 6. plads. Ja. Hvad var din score? 18. Min var 8. Ej, det var ikke så godt. Jeg glemte at skrive GG. Okay, jeg fandt lige en mystery box. Skal vi tage et game mere? Ja, vi har kun rekordet 8 minutter. Ja. Så jeg har lige fundet en mystery box, som jeg lige åbner. Jeg har ikke nogen. Wow, prøv lige at kigge. Jeg har... Wolf Pit, men det ved jeg så ikke lige, om jeg kan bruge. Jeg har 7.999. Kan jeg prøve lige at se, om det der Wolf Pit, fordi det plejer at være... Jeg ved ikke om... Nej, okay, det er kun UAP. Lad os tage en time. Okay. Men ja, jeg tror, vi begge to laver en slags serie. I hvert fald en lille miniserie. Men det bliver ikke altid med hinanden. Okay, piano. Men det er ikke sådan et... Det er klaver. Ja. Det er klaver. Skal vi prøve at bygge hver vores? Jeg tror, jeg er ret dårlig til klaver. Det kan vi godt. Jeg tror, jeg bygger en lille en. Skal gulvet ikke bare være E3? Jeg er lidt ligeglad. Nej, sådan der. Jeg tænker bare, at floor, det giver ret godt. Der er faktisk en måde, man kan lave sådan en virkelig pæn klaver på. Ja, okay, jeg tror ikke, vi vinder den her. Ja, det bliver i hvert fald ikke lige mit game. Det er et rigtig stort klaver, det her.
Jeg siger bare rip. Jeg er ret sikker på, at I taber. Eller vi taber. For jeg er skrald til at bygge klaver. Det er sådan et af de der ting, man aldrig sådan rigtig øver på. Mm. Ja, okay, det er et ret stort klaver i forhold til stolen. Nico. Prøv lige at se. Hvorfor ved jeg det her? Prøv lige at se mig. Nå, man kan ikke bruge redstone rib. Gal. Jeg tror ikke lige, vi vinder den her. Jo, jeg carrier hele holdet. Okay. Jeg tror, det her bliver det tætteste, jeg nogensinde kommer på klaver. Jeg kan ikke finde ud af at bygge et klaver. Okay. Så gør jeg, at jeg tager... Vi er ret stille lige nu. Ja. Sådan. Det er det tætteste, jeg kommer på et klaver. Det var sådan, jeg havde regnet med, at min skulle være. Den er faktisk meget fed.
Jeg giver den okay. Også mig. Det er godt med det der, fordi det er sådan lidt så gennem og sådan noget kreativt. Nej, jeg kan ikke rigtig lide det. Ja, okay, især fordi der er... Kig væk. Jeg så det ikke. Det er Mozart. Det er okay. Jeg kommer til at vote proof. Det var meningen, jeg ville vote okay. Ja, den her synes jeg ikke er selv god. Ja. Wow, jeg spawnede inde i den. De bliver godt for stort. Ja. Nej. De laver ikke engang færdige. Eller måske var det sådan, den skulle være, men den er i hvert fald ikke særlig pæn, så. Den er okay. Ja, den er okay. Nej. Hvad ligner det der? Jamen, det der er jo ikke noget. Okay, han er meget skør. Det vil jeg gerne give okay for i det hele. Jeg giver en god en, fordi jeg synes, den er godt lavet. Barn. Ja, det er en gammel, Den har ikke nogen øjne. Den. Ja, den. Det er ikke et menneske, det der. 11. plads. Normalt. Nå, det ikke. Ja, jeg synes, det var fair, den her. Vi var ikke så gode. Nå, men Vi har optaget i næsten 20 minutter. Ja, det betyder også, at nu har vi taget 2. Og jeg fik lige 2, så der kom lige en unboxing. Okay, vent lige på mig. Er du inde i min lobby? Ja, i lobby 1. Jamen, jeg kommer nu. Hvad for en åbner du hen med? Her er du. Okay. Er du klar? Ja. Jeg Ni åbner. på 2. Boom. Og vi får... Klumpersuit. Klumpersuit. Boots. Boops. Nå, men Lad os takke af. Det var meget dejligt, at I kiggede med. hej.